Velkommen til Magnus, Frederik og Olivers reunion skrådstræk afskudsvideo. Selvom vi ser hinanden, så er det stadig en afskudsvideo. Frederik og Oliver, hvad har I to til at sige til min video? Ja, det kan spille her. Drenge? Truls? Ja, det er der. Nej, vi skal lave en afskudsvideo. Ja, men så. Det er rigtigt. Det er mig. Ja, det er Magnus. Ja, Oliver, hvad har du at sige til din gamle klasse? Min gamle klasse? Altså, 9. B. Virke. Frederik? Vi er alle sammen sådan nogle wannabes alle sammen. Wannabe hvad? Indian. Indian? Ja, Indian American. Oliver, man kan ikke zoome på video. Nej, man kan, nej, det er vildt dog. Ej, jeg var skadet. Prøv at sige det igen. Jeg var skadet. Jeg var skadet, for det kan man forbi. Okay, men... Frederik, glæder du til, at du skal starte? Frederik, i overmorgen, hvor du skal starte i skole, glæder du dig? Ja. Hvem skal du gå i klasse med? Jeg ved ikke, hvor mange drenge, jeg vil sige. Ja, der er... I skal ikke afbryde samtalen? 25 drenge og 7 piger. Perfekt.